forstå, at hun var helt forbi og prøvede at forklare, hvorfor man skulle skifte. Jo, det kan jeg godt se. Det gjorde det kun værre, det der. Det skulle jeg godt. Så transporterer bare snavs fra den ene til den anden. Det er fortsat hele dagen, den her? Ja, til kl. 14. Ja, der skal så vi det er hele dagen for os. Så kommer vi sgu da ikke ud af en dag i dag. Det var også det uge, han sagde. Så skal I spille sig noget mand, så siger det kunne ikke være. Så var det lidt skidt med mandens, men altså... Det skal bare være der for at være et andet. Altså, jeg vil få en... altså, hvis OS'en ikke bliver sat tilbage dernede, så må det næsten få en måldag. De er ikke meget for det her. Nej, det ved jeg sgu godt. Men altså, man kan sige, hvis OS'en bliver stillet tilbage normalt dernede, jamen, så kan man godt komme på. Så kan man godt komme ud til. Så det er jo kun en, der skal aflyses i toget også. Men problemet er bare, når vi tog fast og tog i overskud, og der tager også pauser og ting og sager, og så andre serviceopgaver. Ja, så er det ikke svært. Og forvejen er det ikke alt for nemt på højbanen. Nej, det er sgu. Jeg tænkte også på, hvad fanden gør han, hvis han lige pludselig skal have et tog ud af drift? Ja. Så skal den her til Sundby og holde der for den anden trille også.